Synes du, at reglerne for støjen fra vindmøller burde være anderledes? Som udgangspunkt, så vil jeg i hvert fald mene, at de er gode nok, som de er nu. Så kan jeg i hvert fald se noget dokumentation for, at de skal laves om. Hensynet til de borgere, som bor i nærheden, burde det ikke næsten være større end hensyn til at sætte vindmøller op? Jo, man skal jo også tænke på, at de samme borgere har jo også interesse i at få noget elektricitet. Og hvordan skal det elektricitet produceres? Og det er selvfølgelig lidt ærgerligt, at den vindmølle kommer til at stå lige sådan, så de måske kan høre den. Men hvis det var et kulkraftværk, der lå et eller andet sted, ikke, jamen, så ville de måske blive påvirket af udledninger fra det værk, det kraftværk. Ikke? Det ville de måske ikke lægge mærke til, men det ville måske alligevel være noget, der var skadeligt for dem. Og sådan gælder det jo med alle mulige andre måder, man skal lave nogle ting, som vi egentlig som borgere har gavn af. Men der er nogle omkostninger ved det, og en gang imellem er der altså nogle omkostninger, som kan høres eller ses. Og så må man selvfølgelig gøre alt, hvad man kan for at minimere dem. Det er jeg helt med på. Men det er ikke altid, det måske alt kan fjernes.